Hej så alle sammen, velkommen til den her video. I dag der skal vi simpelthen spille noget Planet Coaster. Men sidste gang der var det nemlig, at vi byggede denne fornyelse, som vi kigger på lige nu. Og denne her, sinds fornyelse. Og det er faktisk... Der er faktisk ikke sket noget siden sidst vi startede, eller siden sidst vi sluttede. Undtagen, jeg ved ikke om jeg har bygget den her, en af de her to i sidste episode, men de er kommet i hvert fald. Og så er kommet lidt flere skov og sådan noget rundt omkring nemlig. Fuck, det går langsomt nu. Nå, men så er der også kommet kameraer rundt omkring, kan jeg se. Eller, jeg kan ikke finde den lige nu, men der er i hvert fald kommet kameraer rundt omkring. Ikke lige på vejen lige nu, men der er kommet kameraer rundt omkring. Det er også sådan bare gemt det. Jeg har bygget kameraer sidste episode, og så er der også kommet mere skov derhen. Men i den her episode, der tænkte jeg faktisk, at vi skulle prøve at se, om vi kan... For bygget os endnu en rollercoaster. Måske en, der... Eller jeg tænker i den her episode, der bygger vi sådan... Vi har kun den her, som er sådan de der normale rides, ikke? Jeg tænker, vi skulle bygge nogle flere af dem her i den her episode her. Og så skal vi også se, om vi kan bygge... Nå jo, vi har også Paris og jul, var det ikke det? Var det ikke noget med det? Vi havde et Paris og jul. Jo. Et der, og så var der vist også et lige her, var der i Paris jo. Jeg tænker faktisk, vi kan bygge. Men jeg tænker, i den her episode, der skal vi bygge nogle forlystelser, som ikke er rollercoaster, sådan noget. Fordi de sidste par episoder, der har vi kun bygget en af de her normale rides her, og resten, det var så rollercoasters, ikke? Men jeg tænker, vi skulle bygge sådan en vej herind. Så tænker jeg, at vi skulle bygge noget herinde. Også herover i den her afdeling her. Så kan vi lave den sådan... hvad fanden var det? Så kom jeg til at bygge den lidt for højt op. Det var så ikke meningen, at jeg skulle gøre det. Men så tænkte jeg nemlig, at jeg kunne lave den sådan rundt omkring herinde. Sådan der, og så... rundt omkring her. Det skal den så ikke gøre, det der. Væk med det. Og så kan vi bygge nogle rides her. Jeg tænker, vi skulle også lade sådan forbinde her, sådan så at folk lige kan komme fra sted til sted og sådan noget, ikke? Sådan der. Og så tænker jeg, vi bygger en ride her. Et her måske, et her, og så tænker jeg også lige, at jeg kan bygge en over her. Og fordi den der er der, så kan vi ikke lige bygge en ride der. Med mindre at der er en, der er så små og så lille, at man kan bygge den der eller her. Så tænkte jeg også, at vi kunne bygge en lige her. Og jeg tænker, at det vi skal lave i den her episode her, det er nemlig, vi skal få udfyldt det her område her. Noget mere, sådan så vi kan få nogle rides, nogle flere sådan normale rides, ikke? Jeg tænker, at vi skulle starte med, jeg ved det ikke faktisk, hvad skal vi starte med? Den her kunne faktisk godt være lige her, faktisk, det passer sygt godt ind. Så tænker jeg faktisk, at vi kunne have to. Så kunne vi have den anden, så kunne vi have den her, ja, Ascensions. Den kunne vi have på den anden side. Det kunne faktisk være, det ser faktisk eddermame cool ud. Og det ser sikkert mere cool ud, hvis vi så bygger nogle flere rides rundt omkring. Og hvis I ikke så, hvordan var det nu, jeg byggede det? Det er fordi, det er så lang tid siden. Det er eddermame også lang tid siden, jeg spillede det her. Så jeg skal bare lige huske, hvad for en tekstur det er. Og det er den her noget, kan jeg huske. Kan jeg se. Så det er den, vi bygger. Jeg er egentlig rimelig glad for, at vi er tilbage igen. Det er faktisk ret nice, nemlig.
efter lidt pause. Og grunden til, at jeg har været væk i så lang tid, det er fordi, at jeg har sådan... Jeg har bare haft nogle andre spil, jeg gerne vil spille. Altså sådan noget som 5M og sådan noget. Som jeg kan se på visningstallet, at det i hvert fald også er noget, I gerne vil se. Så derfor så har jeg ikke haft så meget eller så mange Planet Coaster videoer, men det kommer der nu. Der kommer nogle Planet Coaster videoer nu. Vi skal have hvor fanden var det nu den der entrance der var? Move Exit der. Og så kan vi bare stille den der. Og grunden til at jeg laver de her kø lidt længere nemlig, det er fordi at så er det at ja, der kan stå flere inde i den. Og jeg tænker, at vi lige sætter ventetiden lidt ned til 50 her. Og så tænker jeg også, at vi sætter den ned til 95 her. Det er sådan set meget godt, er det ikke? Hvis du spørger mig, så er det i hvert fald okay. Og så her, der tænker jeg også, at vi sætter bare ned til 40 i stedet. Og så herover der sætter vi den ned til 75. Men ja, jeg tænker bare, at vi skulle bygge en hel del forlystelser i den her episode. Jeg tror faktisk, der kan være to i de her to her, hvis jeg ikke tager helt fejl. Hvis jeg laver nogle meget små forlystelser. Okay, den her den kan lige præcis være. Eller hvad? Nej, det kan den ikke. Men med mindre, at den bliver hævet op. Se, nu kan den. Ja, tak. Den vil jeg rigtig gerne have her. Jeg tænker, vi skulle så gøre sådan så... Yep. Det der, det fungerer super godt, faktisk. Og så går vi bare sådan der. Og så er den åben. Lækkert. Og jeg tænker, i de her busser her, der er der ikke så meget. Den her, den tænker jeg bare kommer til at være her. Den her, den er ligegyldig. Vi skal også have alle mulige sceneries rundt omkring. Jeg tænker også, at vi skulle lave sådan en lille bitte... Kan den her egentlig komme under her? Det er en spørgsmål. Nej, det kan den ikke. Hvad hvis den lige kommer lidt længere henad? Her, og så... Ja, så kan den komme under. Ja, tak. Det vil jeg meget gerne. Men det er også sådan, så vi kan forbundet det her, så man kan komme flere veje hen. Sådan der. Vi skal også have forbundet det her, sådan så at hvis man er færdig med den her forlystelse, så kan man bare komme direkte over til det her. Så kan man vælge, om man vil gå den der vej, eller den der vej, ikke? Til det her nye område her. Det er faktisk meget fedt. Track rides er lige meget. Vi skal i hvert fald have Paris jule. Den har vi i hvert fald ikke. Det er også mega... Det er også mega sådan legendarisk, at det er sådan, at der er et Paris af juli i Tivoli. Altså, det skal der være. Det kan man ikke komme udenom. Der skal være et Tivoli i det her. Eller, der skal være et Paris af juli i Tivoli. Det skal der simpelthen være. Man kan ikke komme udenom det. Ej, fuck, den kan ikke være der. Pis. Så må vi stille det her i den her, så må vi have den der exit, den må være et andet sted. Der, præcis. Ja, tak. Vi skal heller ikke have køene for lange, fordi så gider folk ikke at stå i dem. Fordi at hvis der står for mange i dem, så gider folk ikke at være i dem. Og det kan jeg egentlig også godt forstå. Og siden sidst, der har jeg ikke fået... Jeg har ikke fået lavet så meget siden sidst. Den passer også sygt godt ind til det her. Holy fucking shit. Måske skal vi stille nogle stykker her. Fordi den passer sygt godt ind. Så måske... Lad os lige finde... Som sagt, siden sidst der har jeg altså ikke lavet så meget. Og det er fordi, at jeg ikke rigtig spiller ind på den her... Ind på den her... bruger her, eller inde på den her gemte ting her. Fuck man, den er også bare fed. Vi skal have et eller andet, der er sådan... Vi skal have et eller andet, der passer ind til det her. Sådan et eller andet med helvedeagtigt, eller...
Eller et eller andet sådan på den mørke side, ikke? Ah, for helvede, der er i hvert fald ikke mange ting her. Jo, der er den her faktisk. Den passer faktisk okay. Eller sådan det ude træ, det er faktisk fedt. Hvorfor er du så trist? Hvorfor er du så trist? I don't like how this area looks. Toilet block 3. Could do with clean. Nå, okay. Vi skal lige have nogle flere personer ind her, fordi hun siger, at toilettet det er beskidt, åbenbart. Så personen, ham her, han kan lige komme derhen, og så kan ham her, den anden her, kan lige komme herhen. Sådan der. Men vi skal lige først have bygget nogle, vi skal først lige have bygget nogle forlystelser, før at vi sådan pynter på det her område her. Okay, det her det er faktisk fedt nok, hvis vi stiller den lige her. Det er faktisk nice. Så kommer de her. Jeg beklager lidt med det i baggrunden der, hvis I kan høre det. Men i hvert fald, vi skal lige have fyldt det her ud. Jeg har allerede filmet i 12 minutter, men for jer der er nok 8 minutter eller sådan noget. Ah, 10 minutter for jer, der er nok ikke klippet så meget i det her. Det her, det er faktisk også meget godt. Hvad er det for et toilet? Den er der sikkert nogle af jer, der godt kender. Det er sådan, hvor du sidder i de her vogne her, så er det, at du svinger rundt i det her, og samtidig med, så bliver den her plade, den svinger også rundt. Jeg tænker, ind og udgangen kommer til at være her. Og nu undrer jeg jer sikkert over, hvorfor fanden i helvede laver du så lange køer? Det er der jo ingen, der gider at se. Og så kan jeg lige så godt sige med det samme. Det er for at få flere i køen. Altså, det er for at få flere i køen, men det er sådan sådan, men ikke, heller ikke sådan så, at folk de skal vente i for lang tid på det. Så jeg sætter den altid lige ned, hvis jeg har lavet køerne for lange, eller lavet køerne okay lange. Og den kommer til at blive 90, den her. Sådan der. Kan vi egentlig få nogle forlystelser lige her? Det kunne faktisk være ordentligt. Ej. Det kunne faktisk være ordentligt nice, hvis vi kunne få en forlystelse mere her. Måske en lille en. Den her der, den er faktisk ikke dårlig. Kan vi få en til? Ja, det er fuck det. Der er ikke nogen forlystelser, der kan være der. Så må vi bare bygge nogle indgang og udgang der. For at sørge for, at det her sådan er udfyldt-agtigt. Nå, men det kan godt være, at det bliver lidt kedeligt, at de bare ser på mig bygget i det her område. Men ja, så er det godt, at jeg klipper lidt. Horror Heist, den ser faktisk fed ud. Hvad er det for en forlystelse egentlig? Hvad går den ud på? Nå, er det sådan, hvor du bliver svinget op eller sådan noget? Fuck, den er stor, mand. Det er helt sindssygt. Prøv lige at se, hvor kæmpe den er. Altså, jeg ved godt, den... Prøv lige at se, hvor kæmpe den er. Den er cirka næsten lidt over halvdelen af den her højde. Fuck, den er stor. I forhold til, at det ikke engang er en Skytower, for ligesom sådan. Jeg skal lige teste den, fordi jeg skal lige se, hvordan den kører. Nå, okay. Nu forstår jeg. Så den bliver trukket op her ved de her plader, eller hvad? Og så... Okay, så det er ligesom den der Ascensus derovre, altså sådan, hvor den kører op og ned, ligesom Gyldne Tårn i Tivoli nemlig. Så den kører op, og så bliver man skudt ned igen, ikke? Nå, nej, det gør man ikke. Nå jo, sådan lidt den Gyldne Tårn i Tivoli, bare med, hvor man bliver hævet op her. Eller sådan en blanding mellem Ascensus og i sådan en rutsjebane, hvor man bliver kørt op her, og kørt op her, og så bliver man sikkert skudt ned igen. Eller man bliver selvfølgelig vendt om, og så bliver man skudt ned.
Hallo. Nå, ja, der blev man skudt ned, og så blev man sikkert ført hele vejen op igen, eller hvad? Det kunne være ordentligt fedt, hvis den gjorde det. Yes. Okay, den er faktisk fed nok, den her. Den tager eddermem bare lang tid. Det er da helt sindssygt. Hvorfor skal du tage så lang tid, mand? Altså, det er da... Nå, fuck det. Så kan den bare blive testet, imens jeg lige bygger nogle andre forlystelser. Eller, jo... Men, eller kan jeg ikke placere interns her, imens... Jo, det kan jeg helt nemlig godt. Fed. Ja, der tænker jeg lige, jeg skal have en anden sted der. Og så den her entrance, den skal bare være her. Sådan rimelig... Den skal være rimelig tæt på gaden, eller hvad fanden man nu kalder det. Den skal være rimelig tæt på gaden, uden at være det, altså sådan... Den her må meget gerne være... Der må meget gerne være sådan lidt... lidt path til, sådan så hvis nu man skal bygge en anden vej eller et eller andet, men... Men lige her, der må man meget gerne bare sådan hurtigt ud. Lidt det samme med den her, sådan... Den her må gerne være lidt længere, ikke? Men den må ikke være så kort, eller den her må godt gå ud til vejen her, men ikke så kort, sådan så at man ikke kan bygge noget ekstra. Det kan I nemlig se, at jeg har bygget ekstra her, og det er fordi, at det er sådan, så jeg kan udnytte de der paths der også, sådan så folk de kan komme andre steder hen og sådan noget. Måske skulle jeg lige forbinde lidt her, og lave lidt ting her. Jeg tænker også, at vi skulle lave en gang forlystelser her. Også lige ved siden af det. Det kunne være fedt, hvis man sådan lige lavede en følelse så lige op her. Sådan så man har noget at glæde sig til bagefter. Bagefter man er færdig med at prøve den her. Den der vil så snart ved at være færdig med at blive testet, er den ikke? Jo, det er den. Godt. Den her tager den 102 sekunder. Og så den 6 millisekunder, det... Det er næsten 2 minutter, holy shit. Vi skal bygge nogle flere forlystelser, så... Jeg bygger lige nogle flere forlystelser, så ses vi lige om lidt. Så er jeg tilbage igen, og jeg har faktisk lavet lidt... Siden jeg sidst klippede. Jeg har lavet de her 3 forlystelser her. Det her, det er sådan lidt... sådan ligesom en sving-ting. Men bare med, at den kommer op over os. Så er der den her. Det er, hvor du bliver sat i de her 4 sæder her. På tværs af de her 6 moduler her. Og så bliver du så slynget rundt. Og det, så har jeg også bygget sådan en lille mini-karusel. Sådan til børnene også. Sådan så det ikke kun er vilde forlystelser, som der også er. Altså fordi, prøv lige at se. Jeg har bygget en vild forlystelse her. En vild en her. En, jeg ved ikke om den er vild, men en her også. En der. Og en lige der. Så det er faktisk kun den der. Den der over og den der. Halv den her også. Og den her. Så det er sådan 50-50 med, hvad for nogle forlystelser der er til børn, og hvad for nogle der ikke er. Men ja, der er i hvert fald flest, der er, sådan ikke er. Jeg har faktisk fyldt den her område rimelig godt ud, synes jeg. Jeg synes faktisk, at det er gået rimelig fedt. Så ja, men jeg tænker faktisk, at jeg skulle lave nogle flere steder, sådan, hvor man kan bygge nogle ting her. Fordi at, som I kan se, jeg kan bygge ud til den her streg her, så jeg kan bare mase ud med... forskellige områder i parken, eller sådan forskellige steder til forlystelserne. Og det synes jeg faktisk, at jeg skulle til at begynde. Jeg tænker, at jeg skulle blive ved med. Jeg tænker også, at jeg skulle lave nogle sådan lidt ude for den her rutsjebane her, sådan så at den ikke, så det ikke kun er inden for rutsjebanen. Altså det er også det. Altså, I må meget gerne lige skrive i kommentaren, om det her det ser meget fedt ud. Altså sådan, at der er forlystelser inde i en forlystelse. Altså sådan, der er sådan forlystelser inde i en rutsjebane. Det må I meget gerne lige skrive, om det ser fedt ud. Jeg synes, det ser røv cool ud. Men ja, yeah. Jeg har også overvejet lidt, om jeg skulle have nogle track rides herinde. Bare sådan, for eksempel sådan en her, ikke? Hvis den overhovedet er... for lille,
eller for stor. Fucking stort, ja, det skal jeg i hvert fald ikke have en. Men jeg har overvejet lidt, om jeg skulle have en, der minder om den lige før. Hvor fanden var den nu henne? Det er sådan en, ja, sådan en her, nemlig. Den har jeg lidt overvejet, om jeg skulle have. Den tænker jeg faktisk, jeg skulle. Den skal bare lige flyttes lidt, sådan så der måske kan komme endnu en forlystelse herinde. Det kunne faktisk være fedt. Jeg elsker også sådan, hvordan, altså, der er sådan flere end en forlystelse i hver bås. Sådan så at, ja, sådan så at parken bliver fyldt, eller det her område bliver fyldt lidt ud og sådan noget med forlystelser. Og så kan jeg også godt lide, at de sådan, ja, altså de sådan er forbundet til hinanden, så hvis så snart, jeg tænker, jeg elsker også, at man sådan kan komme ud her, så hvis man er færdig med den her, så kan man bare lige direkte gå over til den, ikke? Altså det er sådan set meget fedt. Det samme med her, altså, sådan, så kan man direkte komme herover, og måske også, hvis jeg bygger en forlystelse lige her. Så det er meget cool. Jeg synes allerede, at det her, det er blevet meget fedt. Sådan lidt rodet i det, men det er faktisk fint, men fint nok alligevel. Oh, det var ikke meningen. Jeg tænker også, at jeg skulle lave nogle flere områder rundt omkring. For eksempel nogle herinde, eller ja, herinde midt i, eller nogle herover. Der er også rimelig bart herover, så jeg tænker, at vi skulle lave nogle derover på et tidspunkt. Og det bliver dernede, kan jeg se. Som vi bygger noget til, og det er f***ing irriterende, at den gør det der. Kan den ikke forbinde den så? Ej, det er f***ing løgn. Det er f***ing løgn. Nå, sådan den. Eller vent. Nå, det er fordi den var obstructed, det var derfor. Så er det godt, at vi kan connecte den lige her, kan vi ikke? Ej, det kan vi kraftedme. Men ned her, ikke? Jo, sådan der. Så fungerer det. Så skal vi bygge et område lige her og et lige her. Men ja, sådan set, så er der ikke så meget andet end at sige, at det er blevet meget fedt, det her. Jeg har også opdaget, at jeg har fået 1700 gæster. Det er fandme mange. Ud af dem, det er faktisk adults, eller sådan voksne. Så jeg tænker faktisk, at jeg skal bygge nogle flere voksne forlystelser. Der er også mange familier inde. Så jeg tænker også, at jeg skulle se, om jeg kan bygge nogle sådan blanding. Altså hvis der var sådan kun teenager og voksne inde, så vil jeg nok bygge, lad være med at bygge de her langsomme. Right, så. Den her er også fed. Jeg elsker også den måde, hvor den sådan forlystelserne, de sådan bliver hævet op lidt, og sådan bliver lidt hævet op. Det er cool, synes jeg. Det er seriøst fedt. Det er nok det, nogle af de bedste med de her forlystelser her, eller og med Plant Ghost og sådan noget. Ej, pis, man kan ikke bygge noget her for helvede. Ej, hvor grimt egentlig. Nå. Men i hvert fald, jeg tænker, jeg bygger lidt flere forlystelser, så tænker jeg lige, vi ses lige om lidt. Sådan er, man skal kalde det her område for sådan Sky Tower, eller sådan Tower forlystelserne, fordi prøv lige at se. Jeg har bygget en lige ved siden af, ikke? Jeg har bygget sådan en der, en der, en der. Jeg overvejer lidt, om jeg skulle bygge en til, faktisk, de her. Men man kan nærmest kalde det her område, de her tre her, altså, det er lige det her område her, kan man bare lige kalde for sådan det høje område. Fordi, prøv lige at se, mand, hvor høje de er. Specielt den der fucking høj, mand. Kan man ikke lige se testing? Eller sådan stats eller et eller andet? Ah, pis, det kan man ikke. Man kan ikke se beskrivelsen inden. Så det er seriøst irriterende, faktisk. Vi skal også lige have gjort de her til 10 minutter, sådan så der hver 10 minut kommer sådan en reparation eller et eller andet. Sådan lidt ligesom sådan teknisk check.
Sådan så de kan komme herover hver 10. minut. Den her, den er faktisk okay. Den klarer sig faktisk okay, den her. Det gør den her faktisk også fint nok. Den her, den er også 10 minutter. Den her, den er rimelig, den klarer sig ikke særlig godt lige nu. Den her, den klarer sig også okay. Den her nede, den klarer sig også okay. Der er rimelig mange, som sådan er avid i det her. Det er faktisk rimelig fed. Men samtidig med, så er det også sådan et gennemsnit, hvornår at der kommer repression og sådan noget. Okay, vi har... Nå, jeg tror lige, at vi havde det der priority pass ting der. Igen. 10 minutter, yes. Og det skal den her faktisk også være. Nu skal også have 10 minutters check. Og det skal den her right herover også. Hold da op, jeg er allerede optaget i 32 minutter. Den her video bliver nok lidt lang, tror jeg. I hvert fald indtil videre. Hvis jeg ikke kommer til at klippe meget i den her video her, så kommer den eddermame til at blive lang, den her video. Okay, jeg tror lige, det var sådan en akse, eller sådan en 380 graders akse nærmest, altså sådan, nu flytter sig det her. Det troede jeg faktisk lige, det var igen. Eddermame var træls. Hvis det var det. Fordi jeg gider ikke at bygge så mange af de her. Og nu ved jeg godt, at jeg har bygget en, men ja, altså, for helvede, ikke? Men nu tænker jeg faktisk, at jeg har udfyldt det her område rimelig godt. Der er selvfølgelig nogle områder, som lige skal fyldes ud. Jeg tænker, at jeg lige fylder det ud, og så ses vi lige om lidt. Så tror jeg lige, at jeg har også lavet nogle flere forlystelser her. Jeg har lavet den her nede, som jeg viste lige før. Og så har jeg lavet den her også. Den er også ligesom... ligesom den her over, bare sådan lidt større i det og sådan noget. Jeg tænker, jeg stopper nu. Så kan vi lave nogle lidt videre på det i de andre episoder. Sådan. Der er stadig den her, som mangler at blive fyldt ud, og så er også den her selvfølgelig. Jeg tænker lige at lave et path her. Ud her, sådan der. Så er der også lige plads til et område her. Så der er tre steder, der stadig kan blive til et område. De her kan faktisk også være i oplagt ting, nogle oplagt ting. Men ja, jeg stopper nu, så det er i hvert fald et rimelig stort område, hvis jeg selv skal sige det. Det er i hvert fald kæmpe i hvert fald. Så ja, jeg vil sige tak for så meget på den her video, for det skal I godt lide, når man gerne vil se mere. Så husk at smide like og subscribe dernede med, hvad I gerne vil se mere af. Og så ses vi i næste video eller livestream. Hej.